Jeg har fået min lille. Hello guys. Hey. Vi sidder lige og skal til at gamble noget shite ind på CSGO Big. Noget coinflip og sådan noget. Fordi det er sødt. Ja. Ja. Easy money. Ja. Og så når vi taler på det hele, så er det ikke sødt. Men ja. Okay, jeg starter lige sådan en coinflip. Noget. Lad os se, om der er nogen, der tør at face mig. Så for satan. Jeg vandt! Sygt, mand. Så er du plus. Ja, jeg fik Hvor vandt du? en monkey business. Ordentligt sygt. Det var Ripsen, ligesom ham aben, vi spillede med. ripsen en har jeg allerede. Så den skal bare bettes væk. Har du, hvor meget koster sådan en gave, eller så egentlig? 1,41. Der, nu har jeg fået min. Sådan der. Okay, nu har jeg bettet 2 af de der gaver i stedet for 1. Vi ruller. Har du lavet din egen? Ja. Oj shit. Så er vi i gang. Dysto. Okay, jeg laver lige min egen. Jeg vandt igen. Easy money. Det var sådan en Counter Logic sticker til 2,87. Sygt. Stikker stilen ikke OP bit. Der er ikke særlig meget mist i et sticker, altså. Det er et stikker. It. Selv når du fucking vinder, ikke? Så taber jeg. Skal vi prøve at gå imod en nu? Sådan der, okay. Okay, nu vinder jeg lige en stad. Nej, okay. Ja, okay. Okay, 3 euro. Det smider vi lige med det der sticker der. Yes, jeg vandt. Hvis jeg vinder igen, ikke? Så er der et eller andet galt med mit luck i dag. Sidst der tabte jeg sådan det hele. Så ruller vi. Ej, du vandt. Og så tabte du. Nej, først tabte du, så vandt du, så tabte. Og ja. Ja, jeg vandt igen. Ej, nu må det holde, mand. Det var lige en key. Nummer 2. Så nu vinder jeg lige noget episk skrald. Og så kan jeg bedst sådan, så kan jeg begynde at vinde bedst sådan $1. Ej, det føles rart at vinde. Så fucking taber jeg, altså. Okay, så meget bedre virkelig. Okay, så laver jeg lige min egen. Hvor meget har du lige tabt? 2. Et skin. Et skin. Ja, altså sådan i forhold til hvad jeg købte. Nå. Okay. 2 skins. Seriøst, hvis jeg vinder den her. Jeg fucking vandt igen! Ej, nu må du snart stoppe, men jeg har ikke noget luck. Det var et Dreamhack sticker til 3,20. Hvad er chancen, mand? Jeg taber bare. Taber. Det er lige før, man bare skulle tage noget af det ud nu. Fuck det. Det venter vi med, så lader vi bare være med at bede det. Det er ikke fedt at kigge på. Tænker jeg. Hold da kæft. Okay. Noget sten, saks, papir. Ja, det kunne sgu være, jeg skulle gøre det. I stedet for Okay, at tage alle mine skins her. Det er helt sygt. De kalder det en fucking duel. Nu er det ved at... Det lyder Hvad bare fanden så... irriterende. Det lyder som sådan noget... Ja, jeg ved ikke hvad. Ej, jeg har tabt. Jeg har kun 2 æskis tilbage. Rip. Jeg prøver at gå imod mig. Nej. Så tager du mine skins. Ja, nemlig. Det har jeg ikke lyst til. Hvad tager du? Er du kommet ind i en? Jeg er blevet taget. Jo, jeg havde jo sådan en key, og så... Ej, okay. Han laver simpelthen sin egen, i stedet for at gå imod mig. Det er ikke i orden. Og så er der en, der tager
Nå, der var en, der tog min. Okay, hvad skal jeg tage? Sten, saks, papir? Sten. Sten! Yes, jeg vandt. Se, sten i går. Så tager jeg saks nu i går, hvis jeg vinder nu. Yes, jeg vandt! Seriøst, hvis jeg vinder nu i går, så er det 5 i streg, og jeg har lige fået 4 i streg, det er nok. Okay, jeg har fået en castle key. Jeg går imod en nu. Du kan lige lave en på en. Jeg fucking vandt igen! Hvad er det på? Okay, synes du ikke, jeg skulle tage en af mine Cyrex's? Ej, okay. Altså, det er en god video. Jeg hiver ikke mine skins ud. Du kan lave en på sådan en eller sådan noget. Så laver jeg min egen video. Sådan der, hvad sagde du? Det er bare sådan... Jeg nægter at tage mine skins ud. Jeg vandt din Neon Rider til 3,13. Yes! Nej! Jeg kan ikke klare dem her. De laver deres egen i går på en. Når jeg har en på en. Det er ikke i orden. Det er simpelthen ikke i orden. Og det er jo meget at kunne vinde. Det ødelægger bare min drømme. Så kan du ikke sove i nat. Nej, jeg kan ikke sove i nat, hvis jeg ikke tjener på det her. 6 i streg! Jeg kan ikke holde, mand. What the fuck sker der? Ej, Nu har jeg 2 af de der counter logic. Altså. hvad koster hvad er dit inventory? What? Jeg er i game. $24. Holy shit, man. Jeg startede på 7. Jeg overvejer seriøst, at jeg kan join den her, mand. Han havde 3 ikke, og det var lykkenummeret at smide. 3? Ja, $3. Men det er jo gamens sædetal. Er det det? Mm. Fuck gamen. Det er ligesom fuck politiet, altså. Præcis det samme. 6 i streg, mand. Du begynder... Øj, shit. Okay, en til, kom nu. Please, come on. 7 i streg! 7 i streg, hvordan kan det lade sig? Hvad koster dit inventory? $27. 27? 27,45. Koster dit inventory 27? Ja, jeg har fået... jeg tabte. Det er $20 i profit, det her. Jeg er nede på 5. Nej, vel. Ej, shit. Det er bare mig, der bliver fuldstændig rivet lige nu. Det er bare 2 okay, giftpenge til Jeg tager sten. Jeg vide, om jeg taber. 7 i streg. Yes, jeg vandt. Sådan der, godt. Holy shit. Nej, okay, jeg vandt 1 ud af 2, men jeg vandt lige 1. Okay, 24,5 hvis jeg taber. Kom nu. Åh, det er streg! hvad sker der, mand? Yes, jeg vandt. What the fuck er det her, mand? Det er så meget hack, det her, mand. Hvad sker? Hvordan kan det seriøst lade sig gøre? What the fuck, man? Fuck, du hacker altså. Jeg har en inventory på $30. Jeg har et inventory på 8. Okay, nu har jeg ikke tabt så sindssygt meget. Holy shit. Jeg har tabt lidt, men ikke meget. Jeg kan godt... Det er sådan... Det er ikke fordi, det er så mange penge, 20... Det er stadigvæk lidt. Det er bare det der, man venter. Eller $30 var det på. Ja, 27,5 hvis jeg taber. Yes, jeg vandt, men hvad skal der ske? Men helt seriøst, hvad skal der ske? Yes, jeg vandt. What the fuck? Jeg har 2 kiser lidt, altså. Jeg er næsten op på plus igen. Er det 9 streg, jeg er oppe på? Jeg skal lige se. Har du lige haft 9 streg? Du vinder 10 streg. Du har haft 9 streg. Det er 10 streg. Det er 9 streg lige nu. Shit, man. Han vælger ikke se. Han vælger bare ikke. Yes, man. Yes, jeg callede det her. Hallo, hvis jeg vinder den her, så er det 10 streg. Yes, jeg vandt. Fuck, men jeg... Kom nu. I'm on a highway to hell. Den er midt i bogen. 10 streg!
engang være sjovt. Is! Is! Det er ikke sjovt mere. Is! Når jeg kommer op på plus, så kan det være sjovt. Du skal nok få lidt. Nej, det er Jo. ikke dumt at give mig. Altså, du kan også bare gå op og klikke ups, eller kigge op på dit navn, så send gift. Pis, mand. Shit, men nu skal jeg vinde der. Han må ikke tage det. Yes! Seriøst, 10 streg. Nej, det her det er ikke fucking rigtigt, jo. Det er bare unormalt. Seriøst, men jeg plejer altid bare at tabe for sygt, når det er. Jeg har lige tabt sådan $7 inde på CSGO Reactor, den her lorteside, men... jeg har en til. Og nu har jeg lige vundet 10 streg, og jeg vinder sikkert sådan her. Hvis du vinder den der i går. Nå, jeg fik lige 10 streg, og så tabte jeg. Shit, men nu fik jeg nogle skraldstickers. Skal jeg lave stickerbit? Det tror jeg egentlig, jeg laver. Det bliver på coinflip. Det skal være imod en. Og tjekke lige sten, saks, papir. Sten, saks, papir, ikke? Og enten så er det mega OP, eller så er det ekstremt nederen. Okay, kom Morten, jeg vinder den her. Jeg kan ikke join det her. Jeg vinder lige den her. Man har bare lyst til at gå ind, når man ser, at der er en på sådan et hold. Hvad fuck er det her for noget klam musik? What the fuck? Så står der bare lige pludselig, you got for... hvad? Lol, jeg vandt den. Jeg hader den der fucking request af musik. Ja, jeg skruer lige helt ned for det her lort. Sådan der, væk med det. Det er også ned musik. Ja. Hey, den her. Hvad er sten, saks, papir, du eller? Ja, jeg er lige gået ind på en med en key. Er du? Pis! Den var allerede taget. Key-kamp. Pis, så tabte jeg. Okay, hallo. Jeg tager sten. Køse, shut the fuck up. Hvem vandt? Jeg vandt første runde. Kom så. Sten, saks, papir. Okay. Yes, sådan jeg kom ind i coinflip med det der sticker der. Hvis jeg får det sticker, så tager jeg altså 2 XP. Pis! Okay, nu tager jeg saks. Sådan. Jeg overvejer lidt, om jeg skal tage nogle skins ud. Satans! Er det den første, der får 2, man spiller til? Ja. Pis. Har du ikke spillet det før? Nej, ikke på den side. Det er første gang, jeg nogensinde bruger den. Nej, jeg har bare coinflippet. Ej, hvad skal der ske, mand? Nu gider jeg næsten ikke at spille. Nu gider jeg næsten ikke at gamble med dig mere. Jeg fatter ikke, hvordan du kan synes, det er sjovt, at jeg bare taber hele tiden. Det er sgu da skide sjovt. Men det er ikke. Det sker ikke, det her. Nej, det er ikke. Det er lort. Okay, så meget har jeg heller ikke tabt. Jeg fatter ikke, at der står det coinflip over der. Så der, jeg har smidt 5 euro på en coinflip. Kom nu. Nej, okay. Eller $5. Jeg plejede at gøre det på 3, det er fint nok. 23, hvis jeg taber. Jeg håber 5, du vinder. Det går. Jeg har lavet mega meget profil alligevel. Jeg har tabt mega meget på det her. Jeg synes, det er sjovt. Jeg synes, vi skulle finde en ny side at gamble på. Er der ikke lige en, der gider at tage min? Der er et sticker, og så sådan en lorte sort off, men fandme også en dårlig. Det er dig, der tog den sort off, mand. Men hvad? Ej, det er ikke i orden. Ej, jeg har ikke facet dig. Nej, men jeg gik imod en, der havde en sort off. Og det er ikke i orden. Er der ikke en, der gider mig? Det er træls. De gider mig ikke mere. Jeg har vundet for meget. Kan man ikke tage dem ned? Stå nu stille for satan. Og du vælger at vinde. Seriøst, det er nederen bare at sidde og vente på det her lort. Det er lige før, jeg bare skulle smide sådan 5 på en jackpot. Yes, men jeg vandt. Nu er jeg oppe på 5. Hvad skal der ske, mand? Jeg er oppe på 5. Er du oppe på 5? Det der rock, paper, scissors der, det er mega godt.
Okay, det er ikke særlig godt, når der er ikke nogen, der sådan gider at gå imod mig. Sådan der, lige når man snakker om det. Kom nu, 10 streg igen. For helvede, mand, nu vinder jeg ikke mere, nu har jeg ikke lyst, nu er det ikke sjovt mere. Du kan også bare sætte mig nogle skændside. Hehe. Okay, jeg prøver noget jackpot. Jackpot. Okay, den her smider vi ind. Nej. Hold da kæft, mand. Det går fandme stærkt. Okay, det her har jeg sikkert allerede tabt. Altså. 25%. Yes, jeg vandt. Okay, hvad skal jeg tage? Sten, saks, Hvis jeg vinder den her pulje, og jeg fucking boller dem. Det lyder godt nok klamt. Kom du. Yes! Jeg vandt lige 15. Ej. Fuck, jeg har mange skins! Nej, så tabte jeg. Hvor meget koster dit inventory? 33. 33? Næsten 34. Det føles godt at være rig. Altså, det er godt nok ikke lige rig, men... Ja, shh. Hold nu kæft, ikke? Jeg smider en masse... jeg har 42. Der kan næsten ikke være mere i min inventory, så bliver jeg nødt til at gå på coinflip. Nej, så kan du bare give noget til mig. Easy. Nej, det har jeg ikke lyst til. Men jeg cutter videoen her, så laver jeg en ny video lige bagefter. Som uploades lige bagefter, jeg har uploadet den her. Så vi ses i den næste video, og bare i en anden video.